guys. Today I'm here with Stine, photography, and we're gonna do a pregnancy shoot. Currently in my third trimester, so it's perfect timing. Can't wait. I can't wait either. It's gonna be amazing. Hope you enjoy this video. Yep, sense. Ja, den er så fin. Jeg får lige sådan der, ja. Yes, så er det så fin. Jeg tager lige bare håret lidt væk. Bare sådan. Så flot. Der er bare, jeg tror faktisk... Ja, jeg tror faktisk, det bliver pænest. Ja, jeg prøver lige sådan der, ja. Så skal du bare have, ja, den, sådan der, lige præcis. Ja, meget pænere. Ja, så fint. Og så det der money shot. Ja. Jeg kan godt lide, når du tager hovedet lidt op også. Sådan. Ja, det giver det sådan lidt mere sådan en... Altså bare luk øjnene, når du gør det sådan der. Sådan. Altså efter, så kigger du over på mig. Ja. Ja. Ja, sådan der. Yes. Det er lige før. Jeg er sådan der. Prøv at kigge ned. Jeg er sådan der. Der er også fint. Ja. Ja. Ja, og så kig. Jeg er sådan der. Ja. Jeg er sådan der. Og det kan jeg, det ved jeg ikke, hvorfor det giver sådan en bedre holdning. Altså prøv at kigge lige ud, altså din lige ud, ja der. Men lidt mere over til højre. Den der, ja. Perfekt sidde. Og så har armen op. Den der, ja. Eller over din mave. Ja, den må enden ikke finde ud, sådan der. Ja. Sådan der. Ja. Prøver bare lige sådan efter skælen, så kan man sgu se bag det lidt pænt. Det er så fint. Hold den sådan der. Hold den sådan der. Jeg tager bare lige. Det er bare lige. Hold den sådan der. Jeg synes, det er så fint, når du skal kigge sådan der. Ja. Når du holder den. Ja. Ja. Ej, der er sådan rigtig fin nogle sæder. Det er ikke fint. Jo, jeg kan godt lide det sidste, hvor du smiler. Ja, det er altså ret fedt, når det er bare maven. Ja. Hvad siger du? Det er ret fedt med maven. Ja. Det synes jeg er ret smukt. Kan vi ikke lige tage nogle, hvor du smiler lidt mere? Jo. Bare lige fem til. Jo. Det kan jeg godt lide. Må jeg tage den med mobilen? Of course. Bare lige sådan hurtigt sådan til min story. Min forry, min sto, min, jamen jeg har aldrig. Nå, det er meget fint.
Is it? Anything, ja. Det bliver også meget... Ej, der er nogle fandme nogle gode nogen. Så det er der altså. Sådan. Så. Ja. Sådan sidder yes. Ej, det blev mange altså. Ja. Jeg er helt vild med det der. Der er mange gode bedre kimler, også det der. Ja, det der det er også super smukt. Ja, ja, der. Jeg elsker det. Ja, sådan der, Kimilla. Jeg elsker bare, at du også mærker det på din søn. Sparker han egentlig. Virkelig ved, at han sover. Og så hunden længere ned. Længere ned, sådan der. Længere ned, lidt nu. Sådan der, ja. Ja. Jeg tror, det er så fint. Der er i hvert fald nogle fine nogle i midten. Ja. Det ligner det bare. Mm, det er sådan lidt anderledes. Ja. Det er sjovt. Der er nogle fine nogle. Photoshoot is done and we got some cool pictures. I can't wait to show you guys. Just go follow me on Instagram and we will upload the photos there. I hope you really liked this video and this was a little bit behind the scenes of a photo shoot. Yeah, we had fun. So much fun. It was yeah. Magical. Yeah. So if you liked the video, please remember to hit the subscribe button and leave me a comment below. See you next time. Bye.